der har jeg oplevet tider, hvor jeg simpelthen følte, at det er uanset hvad man gør, altså det er uanset hvad faktum er, så vil det bare blive drejet. Og der kommer det sunde der, hvis du får lov i dit liv at få en overdosis af de ting. Få en overdosis af modgang. Få en overdosis af den former for problemer og sådan noget. Så lige pludselig finder du ud af, at jeg trækker stadig der, altså det faldet, der er det ubehagelige, når du ikke ved, før du rammer jorden. Men når du så rammer bunden, så den der følelse af, okay, jeg står her, jeg kan stadig bevæge mig, jeg kan stadig se ud af øjnene, jeg kan stadig trække vejret, så kan det ikke være helt slemt. Fordi hvis det her er det værste, der går ske, så kan vi bygge op igen. Og det jeg fandt ud af med medier, det var simpelthen at lære fuldstændig at abstrahere fra det. Og fuldstændig glemme alt omkring offentlig opfattelse af en, fordi at folk skal nok forstå det. Folk skal nok forstå det næste gang, du er i en situation, hvor du taler med folk, eller ser et andet menneske i øjnene, eller er på tv eller et eller andet, så glemmer de det der igen. Og så kun at fokusere på, hvad er det for et budskab, du sender ud? Hvad er det for nogle værdier, du sender ud? Hvad er det, du er baseret på? Hvad er det, du kan stå inden for dig selv? Og så kun fokusere på det, hvad jeg sender ud. Og ikke, hvordan at det til tider blive fordrejet og blive, komme igennem alle mulige centrifuger og folk med dårlige intentioner og alle mulige komplekser, som vil falde tilbage på dig på en negativ måde. Men det der med at slippe sig selv fuldstændig fri fra omverdens opfattelse på den måde.